Hej Madeleine. Jeg nåede ikke at sende dig videoen forleden dag med de 250 kilo, men jeg tænkte, at du skulle have den alligevel. Så nu ligger jeg her i benpresmaskinen, og jeg viser dig lige vægten. Jeg håber, du kunne se det. Det var 6 20'er og så en enkelt lille 10'er. Og nu prøver jeg at vende kameraet om og se, om jeg kan tage det selv her. Så nu vi se. Og stemme, det er med prisen. Jeg håber, du fik det. Jeg tog bare lige et par stykker, for jeg har lige taget 4x10 med 230 kilo, så ja, det er ikke træt nu. Kan du have en god dag, Madeleine? Hej.